Hej YouTube, jeg er ny her på YouTube, og jeg vil gerne vise, hvordan jeg laver Cristiano Ronaldo hår. Vi har et gættejern her. Så har vi den første her. Vox for Matas, og den her også for Matas. Vi starter med glatjern. Så tager vi den her. Så tager vi børsten. Nu tager vi bare og bruger den hele tiden, indtil du kan mærke, håret det er lidt varmt. Så tager man så bare sådan fire, og så kører man ud den her. Hører du? Og så gør du lige, og så bøjer du lidt tilbage, og så syver du. Så tager vi så. Jeg skal så køre op og jeg skal så tage sådan her. Så skal jeg så tage det her. Og så tager jeg den her. Det der. Nå. Så tager vi, kan vi også bag, op, bag, og så ned her. Ja. Her har jeg en sideskæld, jeg skal så væk fra den her. Nå, men den her video handler jo mere om hår, end det gør om ting i noter og elektronik. Tryk på Google det. Så tager vi. Former jeg den lidt sådan her. Se hvor tidlig den skal være. Så den her, og så kan man bare lige vente den om og sætte den her. Så jeg sætter altid den her. Så det er udad. Så den her, vi skal. Så den der var. Så børsten rærer det godt igennem. Bare køre den rundt sådan her lidt. Så voksen for Matas. Den er sådan for helvede. Så den her. Så meget så en. Så vi så giver den lidt mere voks. Den her. Jeg bliver nødt til at vise, hvor meget jeg tager i. En gang skal man tage sådan her. Så bare tage fingerspidsen med. Kører den rundt i boksen, og så gør den med en anden hånd også. Og så kører jeg boksen rundt. Så ja, børsten her. Så er boksen. Fingrene sådan her. Og så tager jeg så glansen igen. Og glansen, som jeg ikke tager med. Så kom til.
børsten igen. Kører op. Hiver. Det er sådan her. Så og så er vi faktisk egentlig færdig. Og siden 3 mm. Så skal vi lige lidt. Ja. Færdig. Hej YouTube.